blive kærester. Men det kan tage tid, det er straks. Og det du har lært mig er, at jeg skal være på dig. Og jeg har prøvet det før, men ikke prøvet jeg som dig. Og jeg har prøvet at finde svar på, hvorfor vi kan være for sig. Min mor. Jeg skal da sige det meget godt. Ja! Lang ventetid. Der er bare 1000 sommerfugle, der bare er. Ja. De er bare dejlige og fantastiske og lækre. Også bare, de kan bare synge og gøre det hele. Vi elsker dem. Fordi det aldrig er sket i Danmark før, hvor der, altså med X-Factor, der er lige nogen, der er så store. Det er noget helt specielt. Vil du høre noget, Peter? Der er nogen, der sover. Nej, nu er jeg sover. Nej. Jeg har fucking set sin udsolgt. Det føles ekstremt at stå her på scenen. Der er udsolgt. Og se det. Det bliver sindssygt, mand. Hun er fra Aarhus, og jeg er fra København, og hun har lagt mærke. Lige nu, jamen, der sidder, vi skriver autografer. Jeg tror, det er meet and greet. Det er pænt meget. Tror du sådan, som Sivis nede for? Er vi klar? Den er dårlig, mand. That's right. Hey, sorry, bye. Så kom herover. Kom. Hen. Så, væk med tårerne. Er vi klar? Så smiler vi. Du ryster helt. Du må ikke ryste. Nå, hvor er I søde alle sammen. Har I et eller andet, I vil spørge om? Ja, det kan vi godt finde ud af. Vi har fået alle mulige ting. Ja. Prøv at se det her, mate. Det bliver mig. Oh, det er vildt, det her. Det er det. Åh, kæft, hvor er det vildt. Er der 40 piger? Jeg tørster bare klar. Hey, Thijs. Vi er jo svin. Vi er jo nogle svin. Så tænk på, når der er så meget pres på, og det er varmt og alt det der. Så kommer det lige ud og får lidt vand. Jeg tror, du er ovenpå at gøre det i spejlen. Der er også en spejl ovenpå. Det hele skal man på. Hej, med. Nej, skab nu stemning derinde. Okay, det er bare gået til baggang. Jeg tror ikke, der er brug for dem lige i aften, måske. Vi crowdtrykker ikke lige nu. Okay. Fordi der er også mange, der bliver svinet, ikke? Ja. Nu skal vi stå foran 3.000 dedikerede fans. Fuck me. Jeg begynder at få nøje på det. Hvorfor? Når man er nervøs. Det er godt. Nervositet er godt. Så betyder det, at der er noget, der er på spil, og du gerne vil ud og gøre det bedste. Tak for det. Hey, flok, man. Det er meget stort. Det er meget stort.
Det var virkelig sindssygt. Amon smagte noget så vildt. Jeg håber også, det er så vildt ud på kameraet. For det var i hvert fald så vildt for vores øjne. Og tak til jer alle sammen. Tak til jer alle sammen. Hej mom! Tak fordi I kom. Det var fandme det vildeste derinde, altså. Jeg er evigt taknemmelig for den støtte.